Under emnet indekstal kigger vi her i et eksempel på beregning af årets værdi ud fra indekstal. Vi kigger på et eksempel med nyregistrering af biler. I øverste række her kan vi se personbilerne fra 2005 til 2013, og nedenunder kan vi se varelastbiler. I eksemplet er 2005 her basisåret, så vi har altså 2005, som er udgangspunktet for sammenligningen, kan man sige. Og nedenunder er altså vist tabellen her, hvor man har regnet indekstallene ud fra år 2005 til 2013. Hvis vi ved, at indekstallet i 2014 for personbiler er 127, så kan vi omforme vores formel her til beregning af indekstal ved at dividere på begge sider med 100 og gange på begge sider af lighedstegnet med basisårets værdi, så får vi den her formel, hvor vi altså har årets værdi, det kunne være i 2014, det skal så være lig med indekstallet for 2014 divideret med 100 gange basisårets værdi. Og vi antog jo, at indekstallet var 127 i 2014, så vi skal altså bruge basisårets værdi inde i formlen. Hvis basisåret er 2005, og vi kigger på personbilerne, så har vi altså, at årets værdi i basisåret var 148.578. Nu kan vi blot indsætte i vores formel, hvor indekstallet for 2014 den var 127, og vi fandt lige, at basisårets værdi var 148.578, og så får vi altså, at årets værdi i 2014 er 188.694. Under indekstallet skal vi altså huske, at når vi kender indekstallet for et bestemt år og basisårets værdi, kan vi beregne årets værdi ved hjælp af den viste formel.